Det der skal ske fucking nu, det er, at jeg skal ned og have min fucking tattoo. Det bliver fucking grineren, mand. Det bliver 100.000 tatovering på røven. Så nu er det bare afsted, through the fucking dark. Jeg føler nærmest, jeg er sådan en ninja, der sniger mig afsted ud på en YOLO-opgave. Det bliver sgu fedt. Jeg har ikke nogen tattoos endnu, men det får jeg. Jeg har overvejet en gang at få en, der hed, hvor der bare stod penis good. Fuck, man kan ikke engang se mig herude. Penis good ind over øjenbrynene. Det kunne være fucking nice, mand. Men jeg skal med bussen nu. Søs! Fuck, mand. Jeg hader at stå og vente på bussen, mand. Det er seriøst. Nogle gange så har man bare lyst til at sætte sig og spille pik, ikke? Selvom man godt ved, at det er lidt klamt på sådan et sæde her. Men det er det, man har lyst til. Så er fandme hernede. Jeg skal ind og tage det her. I fucking rough tattoo, og det er fordi undertegnet han er fucking rough. Hey, hvad så? Velkommen til. Dags, hvad hedder du? Nina. Nina? Det er mig, der skal tatovere dig. Tatovere mig. Nummer? Okay. Jeg skal lave sådan en... Jeg ved ikke, om du har set mig på FB. Jo. Jeg har lige overgået 100.000 fucking klik. Ja. Så nu skal jeg lave sådan en 100.000 ned på min jerk-ass. Yes. Du kan ikke se den her, vel? Men ja. Og det er sådan, ja. Jeg er sgu egentlig rimelig hardcore, så jeg synes bare, vi kører. Ja. Jamen lad os kigge på nogle skriftstykker. Ja. Jeg overvejede en gang at få skrevet penis good ind over her. Fantastisk. Ja. Er det heroppe, man ligger så? Det er det oppe på bræsen, ja. Det kommer Fuck, man. Det er som at være til lægen. Hvad er alt det heroppe? Det er blæk. Blæk? Yes. Som i sådan en blækregning eller hvad? Nej, som et blæk, vi bruger til at tatovere med. Nå. Bruger man ikke en nål? Det bruger du også jo. Nå, jeg har lavet den her stencil til dig. Ja. Fuck, det er så nice ud. Kommer den til at blive sådan? Det gør den i hvert fald. 100.000! Er der nogen, der har fået den tus før? Det er der. I hvert fald ikke Er det rigtigt? Det er også fordi, mange siger også bare, at jeg er en fucking original guys. Og jeg hopper bare op og ligger her. Ja. Så kører vi. Fuck. Er du klar? Ja. For satan. Fuck, man. Du skal lade være med at spænde i ballerne. Det er jo bare fordi, jeg har muskel på, mand. Jeg spænder hele fucking kroppen, mand. Fuck, mand. Er det også sådan noget, man bruger til massage? Nej, det kan jeg sgu ikke. Fuck, mand. Ser det nice ud, om? Kan vi ikke lige få sådan en lille status, hvor du bare lige... Hey dig, prøv lige bare lige at løfte op, sådan, så man kan se nogenlunde. Fuck, mand. Det ser sgu meget griner ud. Shit, mand. Continue. Continue. Som man ser i film og sådan noget. Hvor lang tid tager det egentlig alt sådan noget her? Det tager ikke ret længe. Okay. Tid eller noget. Kvarter, Så mand. vi være der. Okay. Hvornår lærte du klokken egentlig? Hvornår jeg lærte klokken? Mm. Det ved jeg sgu snart. Okay. Det er i hvert fald mange år siden. Det er bare fucking svært nogle gange at finde rundt i. Ja. Klarer du den? Ja. Det går bare fucking nær stadig. Det er ligesom sådan en bysværm, ikke? Der bare har spist mig. På min røv. Nummer? Nummer? Ja. Eller skal vi vente tilbage efter? Med at få dit nummer? Hvor I venter lidt, ikke? Okay. Et kvarter. Hvor langt er der igen? Der er ikke ret langt igen. Et par minutter, Okay. hvis du kan holde til det. Det kan jeg sagtens. Jeg holder altid med et par minutter. Sådan. Fuck, hvor nice. Fuck, man. Det ser sgu nice ud. Det er godt. Men det går fucking nice. Hvad? Det gør det jo gerne. Shit, Man man. skal være lidt mand for at få en tatovering. Ja, men jeg er meget mand. Meget mand. Shit, man.
Men skal man så pleje den og sådan noget? Ja. Hvad skal man gøre? Noget intimsæbe, noget sæbe. Intim? Yes. Altså en hel time? Intim. Som i sæbe, du vasker dig i under. Fuck, man. Hvad er det? Fuck, det går næsten så sød. Fuck. Og så i overmorgen begynder du at smøre den. Smør den? Med smør? Med noget pantenolsalve. Hvad er det? Det er noget creme, du kan købe på apoteket og der i Matas. Og det gør du 2 gange om dagen, max. Okay. 12 lag. Okay. Okay. Ja, men så tjekker jeg sgu ud herfra. En fucking tat ryger. I får den lige, når jeg har smurt den med intim, mand. Fedt, mand. Men tak for det. Kram. Kram. Det skal jeg. Jeg vil så endelig fuck, man. Endelig lige komme hjem. Det var lige en prokken prut for den fucking klamme balle, hvor det gør sygt ondt. Så lige her med det eneste rigtige og klare sovende med. Peter! Okay. Er I klar på at se, hvor hurtigt jeg kan få sådan et her?